Så er vi vist online, så det ud til. Vi er live. Godmorgen, Thomas. Godmorgen, Ronny. Har du sovet godt? Kort, men godt. Kort, men godt. Ja. Sådan er det, når man har 5 børn. Har du 5 børn? Jeg har 5 børn. Ja. Et sæt tvillinger på 17 måneder, og så 3 mere, der er sådan fordelt ud over op til teenageårene. Ja. Så det er, der er altid liv og glade dage. Ja, det må man sige. Det må man sige. Og hvor lang tid, hvor er det, du bor hen? Nede ved Brande. Jeg bor i en lille by, der hedder Ure uden for Brande. Ja. Velkommen til alle jer, der sidder derude. Ja. Hvis der er nogen af jer, der er begyndt at klikke på. Og I melder jo bare ind og siger godmorgen i chatten. Og måske skriver, hvor I kommer fra, ligesom Thomas har spurgt mig. Ja, det kunne være hyggeligt. Jeg kommer fra Brande. Jeg er brandit, som det hedder derfra. Ja, jeg bor i Humlebæk. Det er et stykke vej fra Brande her, Thomas, det skal jeg bare lige sige. Ja. Det får jeg lyst til at sige nu. Ja. Og hvis der er nogen af jer, der allerede nu er på og lytter, så er der lige 1 minut eller 2 til, vi går i gang. Men I skal være velkommen til at skrive ud i chatten. Der er godmorgen fra Thy. Bet, godmorgen. Godmorgen. Ja. Det er hyggeligt. Thomas, jeg synes ikke, din accent den lyder sådan yber humlebæksk. Nej. Er der noget der, jeg skal vide? Ja, altså, jeg er fra Mols. Du er fra Mols. Eller, hvis man er fra Mols, så er jeg fra Ebeltoft, fordi hvis man er fra Ebeltoft, så er man ikke fra Mols. Men sådan, så ja, men jeg har boet på Sjælland i 15 år plus nu. Han er lokal stolthed der. Ja. Og godmorgen for Birkum. Jeg kan lide, at man er nødt til at sætte det i parentes Odense. Ja. Men det må være det samme som at sige, at jeg kommer fra Brande. Det gør jeg ikke. Jeg kommer fra Ure. Ja. En by med 180 indbyggere, der ligger uden for Brande. Ja. Men jeg siger aldrig, at jeg kommer fra Ure, for det er der ikke nogen, der ved, hvad det er. Ej, jeg bliver nødt til at undersøge, hvor Birkum det ligger. Det synes jeg er spændende. Birkum, ja. Nå, jeg tænker, vi lige giver den 1 minut, mens I får sat jer godt til rette med morgenkaffen. Skynd jer tank kaffen, hvis, Ja. kun hvis den er inden for rækkevidde. Jeg har ikke forladet stolen nu. Nej. Hvordan er I lyden øvrigt derude, Christina og Beth? Lyder det fint nok? Er lyden okay? Og mumler Thomas for meget? Det har en tendens til nogle gange. Og så videre. Fin lyd. Dejligt. Ej, fedt at høre. Tak for det. Tak for det. Skønt. Alt er godt. Så bliver det jo faktisk ikke bedre. Nej. Skal vi så ikke bare slutte nu? Jo. Vi sender slides. Vi sender slidesene. Ej, vi glæder os til at komme i gang. Altså, vi kan godt allerede afsløre nu, at vi havde en dry run i går, hvor vi lige prøvede det af. Og efter det, så fandt vi ud af, at det skulle vi lave helt om. Vi havde i hvert fald meget på hjertet, og det skulle vi lige tilpasse. Så I kan godt glæde jer. Vi synes i hvert fald selv, at det var spændende. Vi er glade for det. Ja, der er al beskedenhed. Ananas i egen juice og så videre. Jeg synes, det var godt. Ja. Men ja, da vi var 3 slides inden, var der gået 43 minutter. Og så tænkte vi, det holder ikke helt. Det er vi nødt til lige at ændre på. Ja. Så vi har gjort os lidt ud med, at det også bliver lidt mindre loft og lidt mere ja. Tak for det, Sune. Ja. Vi sidder nemlig. Det er fedt med sådan det live feedback. Ja, og det er godt. Og vi sidder nemlig i et fantastisk lokale. I kommer til at få en introduktion til, hvor vi er lige om 2 sekunder. Jeg kan se, at nu er vi et par minutter inden. Den er 8:32, så det vælter ind med godmorgen beskeder. Så godmorgen til jer alle sammen. Vi vil stille og roligt bevæge os i gang. Og I er jo kommet ind på et webinar sammen med Ronny og jeg, hvor vi er værter. Og det vil vi vende lidt tilbage ved, hvem vi er. Men overskriften er jo teameffektivitet i praksis. Og handler lidt om, hvordan du skaber et team, der ikke bare fungerer, men blomstrer, hvis man skal tage i. Men inden vi som værter byder velkommen, så synes jeg, vi skal byde velkommen til vores vært. For vi er jo på skønne Koldinghus, og der har vi Edel, som vil sige lidt om, hvem er det, du er, Edel? Og kan du ikke lige sige lidt om, hvad der er særligt ved jer?
Udover at vi rigtig godt kan lide at være her. Det kan I tro. Nu skal jeg lige se, om jeg tager mig godt ud her. Det gør du. Du er lige centrum. Det lyder i bare sweet godt. spot der. Jamen først og fremmest også velkommen til jer. Det er skønt at have jer her på Koldinghus. Og jeg vil bare lige kort introducere, hvad er Koldinghus, og velkommen til jer derude. I er friske, går jeg ud fra, siden I er hoppet på. Men Koldinghus er jo et gammelt kongeslot fra helt tilbage fra 1200-tallet. Og jeg skal ikke give jer en lang historisk forklaring, men i 1808, der brændte slottet ned og blev genopbygget til den flotteste ruin er blevet ændret, så I skal komme og se det. Men Koldinghus er ikke bare et slot, og det tror jeg også, I to fandt ud af, da I kom i dag, fordi vi kan rigtig mange ting. Vi er et sted, hvor man kan holde møder og konferencer. Vi har rigtig mange bryllupper, og vi har fester, og vi har alverdens ting, vi kan. I dag er I her. Det er også noget af det, vi kan. Vi er selvfølgelig også et museum, et klassisk museum med udstillinger. Vi formidler monarkiets historie. Vi er en del af det, der hedder den kongelige samling, så vi er 6 slotte sammen. Så hvis I ikke har været forbi Koldinghus, så synes jeg, at I skal komme det snart. Vi åbner en ny udstilling, hvis jeg lige må gøre bare 2 sekunders reklame for den i morgen, der hedder Kronede øjeblikke. En spændende udstilling med 11 nedslag i Danmarks historie, hvor kongehuset har haft en betydning. Så kig forbi. Jeg tror, min tid er brugt. Er det rigtigt? Jeg vil faktisk sige, og for the record, jeg får ikke betaling for det her. Edel, hun er super sød, først og fremmest. 2 mega lækkert sted at være. Altså nu, jeg har været sådan helt breathtaking betaget af, hvor smukt det er herude, så jeg kan kun anbefale, at man kommer forbi. Det er virkelig lækkert. Ja. Og I sidder jo faktisk i Christian 3. kapel. Det gør vi nemlig. Så, der er også lidt bryllupsstemning over det. Ja, vi synes faktisk selv lidt, lidt hyggeligt her. Det kan vi overveje. Ja, nu vil jeg give ordet til jer, og endnu en gang tak, fordi I kom. Tak for det. Tak for det. Tak. Ja, det er et vildt sted. Altså, vi tog os selv i at faktisk blive helt stille, og det er ikke noget, der ligger til os. Nej, det er ikke umiddelbart. Nej. Det er ikke sådan et første indtryk. Nej. Nå, lad os hoppe ud i det. Hvad kan du forvente derude? Du kan forvente 45 minutter, hvor vi giver vores erfaring til dig omkring teameffektivitet og meget mere end det. Det er det 4. webinar i år, og du skal være velkommen til at stille spørgsmål undervejs. Tag dem eventuelt ud i chatten. Som vi lige snakkede lidt om til jer, der måske lyttede med til at starte med, så har Ronny og jeg meget på hjertet. Så hvis du venter til sidst, så kan det godt være, at vi ikke når det. Så skyd endelig spørgsmål ind i chatten, så tager vi dem løbende. Og så skal vi også sige, at de modtager materialet bagefter til jer, der måske ikke lige er med, eller gerne vil have det. Så I behøver ikke at sidde og notere i vildskab. Vi sender en masse guf til jer bagefter. Ronny, kan du ikke sætte lidt ord på, hvem er du? Og hvorfor er du her? Altså, fældene ligger i lidt ord. Det er svært. Ronny, jeg er regionsdirektør for Insights i Skandinavien, altså Danmark, Norge, Sverige og Finland, og ligesom har det fokusområde. Jeg er tidligere soldat og officer, var det i mange år, og arbejder i flyvevåbnet. Når man er officer, så har man altid et stabsben ud over det operative virke. Mit stabsben, det har altid været træning og uddannelse. Jeg har altid fundet det super fascinerende. Sad i vores Academic Training and Exercises eskadrille og lavede kurser og alt det her i mange år. Læst en master i ledelse og organisationspsykologi for egen regning kunne hjælpe mig, fordi jeg synes, det er så spændende, hvordan organisationer lærer, og hvordan vi bevæger os fra A til B. Og har siddet som Global Head of Learning and Development, har været selvstændig konsulent også, altså ledelseskonsulent. Og de seneste 4 år har jeg så været direktør hos Insights. Ja, og jeg hedder Thomas, og er partner og medstifter af CoachZone, og har arbejdet med teamdynamik og adfærd i alle mulige forskellige afskygninger og former de sidste plus 20 år. Og noget af det, som vi gør i CoachZone, hvor man kan sige, der hvor vi er lidt bedre end andre gode oste, det er, at vi kan godt lide aktiv læring som en del af de forløb, vi kører. Og jeg stiftede bekendtskab med adfærdsprofiler for cirka 16 år siden, og har nyt det siden, hvad det er, det kan, og hvad det er, det kan hjælpe os med, hvad det er, det kan vise os, hvad det er, det kan akkumulere den der vilje, vi har, når vi gerne skal være gode sammen.
Og det er jo der, vi lærte hinanden at kende, og vi har et rigtig godt samarbejde. Vi er meget tilfredse med, ikke tilfredse, vi er meget glade for den synergi, som vi oplever i samarbejde med dig og dit team og alle de gode insights-værktøjer. Men lad os hoppe ud i det. Nu har I hørt lidt om os, og lad os kigge på det, I er kommet for. Det er nemlig sådan, at vi kommer til at kigge lidt på, som indledningsvis vi sagde, noget omkring det at være et effektivt team. Og det har Insights lavet en model på, som har 8 elementer. Og Ronny, kan du ikke sige lidt om, hvorfor er det 8 og ikke 6, og hvad for nogen kommer vi dybt med i dag? Jo, det kan jeg. Altså, der er de 8 elementer er, excuse me, en tusse der. Det er egentlig det er udviklet efter cirka 25 års erfaring. Altså Insights har mere end 30 år på banen, men i de seneste 25 år arbejdet dedikeret og målrettet på blandt andet teameffektivitet. Altså hvordan får vi teams bedre, hvordan løser teams bedre opgaver, hvordan får vi mere synergi i teams. Med tusinder af workshops i den sammenhæng. Og for cirka 15 år siden, der begyndte vi at samle data på, hvad er det egentlig, der er kendetegnende? Hvad er det, der gennemgår, når teams de er effektive? Hvad er det, der ofte støjer, når de ikke er effektive? Og så videre. Al den data, den er blevet akkumuleret igennem årene, og stille og roligt, jeg vil sige, de seneste 10 år har Team Effectiveness-modellen set sådan her ud. Den bliver stadigvæk itereret og småjusteret en gang imellem, der kan komme et nyt fokusområde til. Altså tiderne skifter, der er andre ting, der bliver mere vigtige, og så embedder vi det og tilpasser vi det. Men som udgangspunkt er det egentlig baseret på egen forskning, på baggrund af tusinder af workshops. Og det består af de her 8 elementer, som er fokus, flow, klima, proces, og så er det styrke i teamet, teamdynamik, kommunikation og forpligtelser. Det kan I se på slidet her. Og så er der et super fint hjul derude, og I skal nok få materialerne senere, hvor I kan dykke ned i det, fordi der er ret meget information at hente i det. Det, som I måske også ser, det er, at der er 4 af dem, der er grå. Det er de 4 øverste, og så er der 4, der står som sorte. Og det er faktisk lige at få cirklet tilbage til vores indledende snak omkring, at vi kørte dry run i går, og havde de bedste ambitioner om, at det skulle vi da nok nå. Og nåede cirka ned til klima eller sådan noget, dengang vi var færdige med webinaret. Jeg tænkte, okay, vi genbesøger lige processen her, fordi det der er i det, at de sidste 4, altså styrkerne, teamdynamik og kommunikation og forpligtelser, oftest er der, hvor at vi mærker støjen hos teamet, og de 4 øverste, fokus, flow, klima, proces, er mere en operationalisering af, hvordan tilgår vi det så, hvordan arbejder vi aktivt med det. Så vi valgte os at sige, godt nok, lad os få startet der, hvor folk de kan genkende og mærke det, og så sige, jamen det er på de seneste 4, og så får I materialerne bagefter, så kan I læse meget mere dybden om det. Og ellers kan I altid ringe til Thomas og de andre fra CoachZone, fordi de vil meget gerne fortælle jer, der ligger så meget materiale omkring det her. Men det er der, vi er, og jeg tror bare, lad os springe ud i det. Vi skal nok træde trygt igennem. Vi er trygge, og I skal nok komme igennem det. Og jeg synes, vi skal starte ved styrkerne i teamet. Ja, lad os gøre det. Og det starter vi med. Styrker i teamet. Og hvad er det for noget? Det handler jo om at finde ud af, hvad er de individuelle styrker, når med at anerkende de bidrag, der kommer, og udnytte den diversitet, der er, og udvikling af det potentiale, der er. Og det er jo alt sammen godt, kan man sige. Og hvad hedder det jeg oplever, der er måske nogen, der kender Insights profiler, eller andre profiler, og der er nogen, der ikke gør derude. Men noget af det, som vi har set andre have haft succes med, det er at finde den rigtige balance mellem at være bevidst om sin profil, og kunne italesætte den, velvidende, at der er nogle faldgrupper ved den. Og noget af det, som jeg oplever, det er, at særligt når man har været i sin faglighed i mange år, så siger man, jamen der er også noget i min profil, eller mine præferencer, eller min måde at være på, som har nogle faldgrupper, og det vil jeg gerne arbejde lidt med. Og det har jeg hørt rigtig mange gange. Altså der er nogle faldgrupper ved mig og min måde at være på, min præference, min profil. Og jeg får nogle gange lyst til at sige, jamen vil du ikke holde op med at sige, at du arbejder med det, eller gør noget ved det. Og det er sådan en fin balance for mig i at ture og kunne sætte nogle ord på, hvad er både mine styrker med mine faldgrupper,
og så være ærlig over for sit team og sige, det vil jeg rigtig gerne gøre noget ved, men det er rigtig svært for mig, så kan du ikke hjælpe mig? Og det er noget af det, man ligesom kan bruge profilerne til, og sætte ord på, hvad er mine styrker, men særligt også, hvad er faldgruppen. Og det er jo nemt for mig at sige, prøv at sætte nogle ord på, hvad dine styrker og faldgrupper er i din profil, over for dit team, at være transparent og åbent. Men min erfaring er, at der skal noget til, inden vi kommer dertil, og det handler om tillid. Jeg skal kunne vide, at når jeg læner mig ind i og blotte mig et eller andet sted, eller vise sårbarhed over for dig, at du passer på det, vi har sammen. Fordi det kan være skrøbeligt til at starte med, men hvis vi hjælper hinanden til at være på det, så bliver det rigtig, rigtig godt. Og det handler altså om tillid. Og tillid er der jo ikke? Psykologisk tryghed og tillid er noget, som bimler og bamler. Og hvis jeg sådan skal kode det helt ned til, hvad kan du så gøre i morgen for at øve jer på tilliden, for vitterligt at kunne dobbeltklikke på styrkerne i teamet, både styrkerne, men faldgrupperne. Og der vil jeg vise jer at sætte lidt ord på det, der hedder tillidsligningen, eller trust equation. Den hedder mange gode ting, og I kan se kilden dernede. Nu har jeg sådan sat lidt jyske ord på. Der er mange versioner af det, men indholdet er mere eller mindre det samme. Og det er en ligning. Tælleren, det er toppen, det er den øverste, den skal være så høj som muligt, og nævneren, det er den nedenunder, den skal være så lav som muligt. Og tillid kommer egentlig af, at der er sammenhæng mellem ord, handling og empati. Og hvis jeg sætter lidt ord på, hvad ord er, så handler det jo netop om, at vi i styrken i teamet, at jeg er bevidst om din profil, jeg gør mig lidt umage, jeg tænker mig lidt om. Et helt konkret eksempel kunne være, at i morges, da jeg kom, nu kender jeg din profil, så var der noget vej herop og noget tut, og så siger vores søde vært, skal jeg ikke lige følge dig op, de andre kommer? Og så siger jeg er ret sikker på, at Ronny han kommer til tiden. Det er jo måske mere en handling, men at jeg tænker lidt over, at du er en, som jeg vurderer, der lige kommer 5 minutter før. Sådan en type er du på en god dag. På en god dag. Ja. Nå, men at jeg bruger min viden om dig og din profil til at tænke over, når jeg kommunikerer og bruger ord sammen med dig, hvad er det så for nogle ord, jeg vælger? Men der skal så også være sammenhæng mellem handlingen. Så hvis der ikke er sammenhæng mellem mine ord, jeg bruger over for dig, og den handling, jeg udviser foran dig, så bliver der noget diskrepans, det begynder at forstyrre. Så det handler meget om, at jeg viser over for dig, at der er sammenhæng mellem ord og handling. Så er der empati. Det faldt vi næsten ned i et kaninhul i går, da vi snakkede om det, men den korte version er, at empati er noget, det er jo noget med at kunne fornemme, hvordan andre har det på nogle følelser. Og det vi snakkede rigtig meget om i går, som vi skal prøve at gøre kort i dag, er, at man ikke falder i empatifælden. For jeg skal jo som professionel sammen med dig kunne være opmærksom på, hvordan du er og hvordan du har det. Men vi skal stadigvæk kunne være professionelle sammen, så jeg skal stadigvæk kunne gå til dig. Også selvom jeg måske kan fornemme, at du har haft en hård morgen eller sovet dårligt. Og jeg synes, du kom med et fint eksempel i går på forskellen mellem, eller vi diskuterede det i går. Vi diskuterede lidt i går. Ja. Jamen det er rigtigt, fordi jeg er super, altså jeg er enig, David Master, han er også rigtig succesfuld på baggrund af det her, så jeg er enig med det. Men den der empatifælde der for mange år siden blev introduceret til sådan et lille billede over, at du kommer gående hen ad en bjergstig, og så lige pludselig ser du en person, der er fanget under en klippe, der er faldet ned, en stor sten, ligger på brystkassen og ligger på stien, og hjælp mig, jeg kan ikke komme fri. Og det er jo ikke rart for den person, og du vil gerne hjælpe. Empati, det er, hvis du så ligger der ned ved siden af personen, og sådan klemmer sig ind under den samme stenblok, og føler den samme vægt, så har du empati med personen. Du kan virkelig føle, hvordan det føles, og det er ikke rart tilstand at være i. Men det kan være svært at hjælpe den anden person, når du ligger under blokken med personen. Hvorimod sympatien, det er, jeg kan simpelthen godt se, at der er et problem her, og det vil jeg gerne hjælpe dig med. Men jeg lader mig ikke fange i den der empatifælde, og kommer til at have den samme følelse som dig, og egentlig blive lidt handlingslammet i at være låst i det samme følelsesmønster. Så den er sådan den er en fin balance mellem empatien og sympatien, at du skal selvfølgelig kunne mærke den anden, for at du kan have sympatien, men du skal passe på, at du ikke glemmer sympatien, og så bliver ren empat i det. Præcis. Ja, og nedenunder er der selvorienteringen. Altså så ord, handling og empati skal være så højt som muligt. Selvorienteringen skal være så lav som overhovedet muligt. Og hvis jeg skal koge selvorientering sådan helt ind, så er det jo, at du vitterligt og inderligt handler efter og tror på, at vi, altså det fælles mål, vores
vores fællesskab er vigtigere end mig og min måde at gøre det på. Og så ligger der også noget omkring motiv her, at jo mere ærlig du kan være omkring dit motiv, jamen jo mere kan jeg lade tilliden vokse til dig. Nu vel, at det er anderledes end det, jeg måske synes, det skal være dit motiv, men så er du i det mindste ærlig omkring det. Og man kan bruge den her på mange forskellige måder, og man kan sætte nogle ord på selv og nogle eksempler, og man kan give sig selv et tal, og så kan man bede kollegaerne om at gøre det, og så begynder vi ligesom at komme ind, hvor vi arbejder med tilliden. Og grunden til, at vi tror på, at den er rigtig god at tage fat i, før vi bare smider profilerne foran hinanden, eller siger, jeg er en sådan en, du er en sådan en, hvad kan vi bruge det til? Så hvis vi har tilliden mellem hinanden, og jeg vitterligt inderligt tror på, at jeg kan læne mig ind i, at du passer på det, vi har sammen, jo bedre bliver snakkene om blå, gul, grøn, eller hvad det er, og hvilken sammenhæng vi har. Så det var lidt om både styrkerne, men de er jo i og for sig nemme at læse det. Hvordan får du aktiveret styrkerne og forskellighederne i teamet på en måde, som er anderledes end blot det, der står ved at læse hinandens profil. Men lad os hoppe videre, Ronny. Dynamikker. Ja. Teamdynamikkerne, det er på en måde, altså hvor man kan sige, det er nok, det er måden, hvordan vi interagerer på. Det er kemien i teamet, som man har. Det er, hvordan vi forstår hinanden, og hvordan vi løser uenigheder i teamet. Og det er, som I kan se det på slidet her, det er forståelse af farveenergierne i insights. Der sidder måske nogle af jer derude, som ikke er 100 meter mester i insights. Så det er det her med, at der er nogle forskellige farveenergier, den røde, den gule, den grønne og den blå, som hver har sit præferencesæt, der ligger der under præferencer for at kommunikere, præferencer for at problemløse, præferencer for rigtig mange ting. En forståelse for det gør lige pludselig, også i forhold til tilliden, som du snakker om, Thomas, at hvis jeg egentlig føler, at jeg kan godt være mig selv, altså jeg kan godt tale ud fra det ståsted, som jeg egentlig har en præference for at tale ud fra, når vi skal snakke om hvad det nu er, vi skal snakke om. Og du, Thomas, har måske en anden præference og taler fra et andet sted. Men hvis jeg forstår det, hvis jeg kender dig, jeg kender den her præference, og du forstår mig, så er der ikke nogen af os, der støder os på hinanden i forhold til, men hvorfor ser du det på den måde? Det var da underligt. Jeg vil da hellere tilgå det på den måde. Men vi omfavner og egentlig er i det sammen. Så det er i høj grad forståelse af teamets farveenergi. Og det fører ind i samspil og relationer. Det er, hvordan vi konflikthåndterer, er i høj grad virkelig gavnligt der, fordi lige pludselig forstår jeg, hvorfor siger du tingene, som du gør. Det er jo ikke for grund af mig. Det er jo ikke, fordi du synes, at jeg er dum. Men det er, fordi du bare har en anden måde at kommunikere på, end jeg har. Og det er okay. Jeg kan huske første gang, jeg virkelig stiftede bekendtskab med teamdynamikker, og hvad det styrken i det var, da jeg var i forsvaret. Jeg underviste unge kadetter i det, der skulle hedde Fighter Allocators, altså den samme fagkode, jeg selv har, dem der sidder og kontrollerer jagerflyene op i luften. Jeg har oprettet sådan nogle selvlærende teams, og det var omkring problembaseret læring. Undskyld. Og jeg oplevede tit, at der var i starten konflikter, og de har svært ved ligesom at undervise hinanden på en god måde, synes jeg. Og så introducerede jeg nemlig jungiansk psykologi i forhold til den her præference for sensning og intuition, tænkning og føling osv. Hvor vi arbejdede med, hvor jeg oprettede teamsene baseret på diversitet, så vi havde alle facetter fra den jungianske psykologi og indsatsfagsproget repræsenteret i teamet, og introducerede dem for, hvad vil det sige, hvad betyder det for dig, når du kommunikerer, hvordan har du en præference for, osv. Det var simpelthen som at tænde en kontakt, hvordan effektiviteten i de her selvlærende teams, de bare begyndte, og jeg blev faktisk sådan blown away, fordi det gik så stærkt med deres læringsproces, at jeg kunne ikke rigtig følge med dem, altså det gik virkelig hurtigt. Og der gik det bare op for mig, hvor kraftfuldt det er, når man arbejder aktivt med teamdynamikkerne i forhold til forståelse af hvad det hedder, kommunikation, i forhold til forståelse af problemløsning og så videre. Så det er, så man kan sige, man tager fagligheden, man tager situationen, man tager problemerne, man tager opgaverne, man tager driften ud for en stund, og så siger vi er forskellige. Ja. Lad os prøve at kigge på det, inden vi begynder at hoppe ned i alt det, vi skal være faglige omkring. Lad os nu bare lade problemet være problemet, og så lad os forholde os til det udefra, men for hver vores perspektiv ind på det, i stedet for at vi selv bliver en del af problemet, så er det sværere at arbejde med det. Ja. Men der havde jeg i hvert fald, det var der prosen gik op for mig i forhold til den jungianske psykologi, og hvordan at det har så stor en effekt i teamdynamikker. Ja, og noget som vi også har snakket om i nogle af de snakke, vi har haft op til her, er, at jeg ved ikke, om I kender det derude, at det der med, at nogle gange kan man godt have en dialog med nogen, og som er god,
Men nogle gange kan måden, hvorpå vi afsender vores signal, støje så meget, at jeg faktisk ikke hører efter, hvad det er, du siger. Altså, fordi måden, hvorpå du leverer dit budskab, er så anderledes end mit, at det er svært for mig at holde fast i, hvad det er, du kommer frem til. Det kender jeg i hvert fald. Og når jeg så kan distancere mig og så sige, du taler rønnisk nu, det skal jeg bare lige skubbe en lille bitte smule væk. For jeg ved, at det, der kommer, når du er færdig, eller når jeg kan distancere det lidt, så kommer der en pointe, som er valid, som er god, som er saglig, som er spændende, og som er anderledes end min. Så det der med at kunne kommunikere mere rent, og opleve den der synergi eller dynamik, der kommer ud af den, som du siger, sådan en aha-oplevelse. Og du gav dig lige selv en segue over til kommunikation, som er det næste. Ja. Så det er jo faktisk pissegodt. Ja, der var jeg heldig. Ja, lad os kigge på det næste, som er... Det var kommunikation. Jeg havde faktisk skiftet sliden. Nå, for satan. Undskyld. Jeg må ikke bande. Kommunikation. Ja. Kommunikation, ikke? Altså, det er jo mange ting. Hvis vi sådan koger det ind, så er det jo noget med aktiv lytning. Hvordan gør man det i virkeligheden? Jeg plejer at udfordre mig selv på, om jeg lytter for at forstå, eller om jeg lytter for at svare. Så kan jeg jo starte der. Og det, jeg vil hoppe ned i her, det er noget omkring feedback-kultur. Fordi det er noget, vi oplever rigtig meget derude, at vores kunder og samarbejdspartnere synes er spændende. Altså det her med under kommunikation som overskrift og få skabt en feedback-kultur, det vil vi rigtig, rigtig gerne. Så hvordan kommer vi derhen, og hvad er feedback? Faktisk har vi besluttet, at det var så spændende, for der faldt vi virkelig også i et kaninhul i går, at det har vi lyst til at lave et helt webinar om, når vi en gang i december, så mere om det. Men hvis jeg lige sådan skal sætte mit perspektiv på det, så handler det for mig rigtig meget om at bygge op det, vi allerede har været igennem nu. Noget med nogle dynamikker, noget med noget forståelse, noget med noget oprigtig nysgerrighed, noget med noget tillid. For hvis vi har tillid til hinanden, Ronny, og jeg tør læne mig ind i, at du vil mig det bedste, og det tror jeg inderligt på, og omvendt, at jeg vil dig det bedste. Og jeg siger til dig, ved du hvad, jeg har noget feedback til dig, kunne du tænke dig at høre det? Hvis vi inderligt har trænet den muskel, der hedder tillid og sårbarhed over for hinanden, så vil jeg i hvert fald sige, det vil jeg rigtig gerne høre. Og som vi lige har talt om, at jeg kan forstå det på dit sprog, ind i din profil, for dynamikken frem. Så er det jo ret enkelt, hvis vi har tillid til hinanden. Jeg har noget feedback, hvad det er det vil jeg super gerne. Så er der noget med timing. Det kan godt være, at jeg lige vil have det, når jeg har overskud til at lytte og sådan noget. Og det er sådan den ene del af det, så nogle gange så synes jeg nærmest, at man skal træne mere tillid, end man skal træne feedback, fordi den kommer af sig selv. Når det er sagt, så ved jeg godt, at det er lidt mere komplekst end det. Og for mig handler den gode kommunikation om, at der er også nogen, der i forhold til feedback, eller du viser mig et eller andet, og sådan noget. Jamen, jeg har lige noget, du kan lige tænke over det, bla bla bla, så siger du et eller andet. Det synes jeg nærmest er det er virkelig en dårlig måde at kommunikere på. Det er nærmest sådan en bøvs, ikke? Jeg siger lige noget hurtigt, så kan du bare lige tænke lidt over det. Og så nu har jeg givet dig noget feedback, og nu er jeg skidegod for teamet. Nej, du skal tænke over, hvordan du kommunikerer. Og hvis vi lige skal hoppe tilbage til feedback, så en måde at være god til at være sikker på, at vi får rammesat det hele, så for os, når vi giver hinanden feedback, så er der altid et fastholdepunkt og et udviklingspunkt. Der er altid et fastholdepunkt og et udviklingspunkt. Så jeg forventer faktisk lidt, det har vi faktisk ikke snakket om, men når vi er færdige med det her webinar, så håber jeg, at du har et fastholdepunkt og et udviklingspunkt til mig, fordi så glæder jeg mig til begge dele. Når det er sagt, så handler det også om at få afstemt forventninger. Er det noget, vi gør? Hvordan gør vi det? Hvornår gør vi det? Hvilken formel, hvilken model bruger vi? Og når vi ligesom kan slutte fred med det, eller committe os til det, jamen så begynder vores kommunikation at blive bedre, og vores feedback, jo stærkere vores feedback bliver, jo stærkere bliver vores kommunikation. Det er min erfaring. Men det er jo noget, vi skal committe os til. Ja. Så, og det er jo noget med forpligtelser. Og lurer mig, om der ikke står noget med det på det næste slide. Lad os prøve at se. Eller det kan være med. Jo. Det gjorde det så. Ja. Man kan sige, selv om man har alle de andre elementer i teamdynamikkerne på plads, altså teameffektivitet, så er der en lim, der skal holde det hele sammen, og det er forpligtelserne. Fordi uden forpligtelser, så bliver vi et team af enkeltpersoner, og ikke et team med fælles ansvar. Og det der med det fælles ansvar og ejerskab, det er så vigtigt i forhold til, at teamdynamikken fungerer. Fordi du kan have nok den bedste kommunikation, du kan have nok de bedste dynamikker i teamet, men hvis du ikke ved, hvor du skal hen, altså hvad er retningen? Vi havde snakken i går
om forsvaret og den erfaring, jeg har derfra. Vi har i forsvaret, der arbejder man med et udtryk, der hedder Commander's Intent. Altså det er Commander's Intent. Det her, det er min intention. Det er det, der er målet. Det er der, vi skal hen. I virksomhedsstrategien, eller i virksomhedssprogen, der er det jo, hvad det hedder, det er mission, vision. Altså det er mission, eller vision, det er her, vi skal hen. Det er det moonshot, det er her, vi gerne vil være. Og så skal det jo brydes ned i nogle KPI'er, eller nogle key results, eller hvad for et framework, man nu bruger i virksomhedsstrategi. I forsvaret hedder det jo Clausewitz's sværpunktsanalyse, hvor vi arbejder med decisive points og decisive conditions. Det er nøjagtigt det samme. Lurer mig om, der faktisk ikke også er lånt lidt for forsvaret i den kontekst. Nok om det, og noget helt andet. Men det som der er i det er, at vi er nødt til at have den der Commander's Intent, fordi uden den, så er det svært at tage ansvar og ejerskab for, at vi skal komme derhen. Det er også noget klarhed. Men jamen, helt enig. Altså, det giver en forståelse for, hvor er det, vi skal hen, og hvordan. Måske ikke så meget hvordan, fordi det er så op til teamet. Det er op til effektiviteten i teamet, dynamikkerne, og det er op til output-dimensionerne, som I så på det første slide, uden jeg er faktisk lidt bisset, at jeg siger det, fordi vi gik ikke ind i cirklen, og alt det content, der ligger deri. Den øverste ring, det er output-dimensioner, det er det, der skal være på plads. Vi skal nok lige rulle tilbage til den lige om lidt. Ja, vi har en brandalarm. Vi har simpelthen en brandalarm på stedet, så vi er nødt til at... Commander's Intent. Commander's Intent. Vi er nødt til at flytte os. Vi er nødt til at flytte os nu. Vi prøver at se, om vi kan tage skærmen med. Vi prøver at se, om vi kan gøre det on the move. Ja, hvor at det bimler og bamler lidt meget her, men prøv at høre, Vi siger tak for den her gang, Ja. og pisse fedt at se jer. Vi skal nok sørge for at sende jer de her slides, og så finder vi lige ud af noget opfølging på det her, hvordan vi får den lukket ordentligt. Ja, det finder vi, fordi nu begynder det at regne også. Vi tales ved derude. Ha' det godt. Hej. Hej med jer. Vi er sikkert tilbage, Vi er sikkert tilbage. og Koldinghus står stadig. Det gør det. Det var falsk alarm. Ja, og vi har vi har kvarter tilbage i webinaret, og det vi er kommet til, det er sådan, det er den del, hvor vi snakker lidt om, hvad er det du kan gøre for at komme i gang med at gøre dit team endnu mere effektivt og stærkere ud fra de her 8/4 elementer. Og hvis vi tager det første, som handler om, hvad kan du gøre lige her nu? Det kommer vi til at tale lidt om. Altså i bund og grund kan du tage det her webinar, eller det der bliver klippet sammen med brandalarmer og det hele i det, og så kan du faktisk gå i gang. Så kommer vi også til at tale lidt om, hvad kan du gøre med aktiv læring eller teambuilding, hvordan kan du træne effektiviteten i dit team. Og så kommer vi også lidt ind på, hvis du vil træne det med insights, måske har du insights-profiler derude, måske sidder du og tænker, det lyder spændende, det vil jeg gerne i gang med. Så det er sådan de 3 punkter, som vi vil komme forbi nu. Og hvis vi tager det første, hvad kan du selv gøre? Jamen, så handler det om at i bund og grund tage de her 4 parametre, nu vel 8, hvis du vælger at tage dem med, og sige, bruge noget tid sammen hver især og sige, okay, hvis vi har de her 8 elementer, hvor er det så det rigtige for os at sætte ind lige nu? Hvad er det, vi trænger allermest til? Som Ronny sluttede af med at sige, inden vi fløj ud i gården, var jo noget med at forpligtelser, altså det her med, hvad er det for et system, hvad er det for et framework, vi læner os op af, hvad er det for noget, vi gør, og hvordan gør vi det sammen? Det kunne være, at det er der, vi skal starte, det kan være, at det er noget med tillid og teamets styrker, men egentlig finde ud af, hvor er det vigtigst for os at starte. Og det kunne også være, at vi træner det over tid, altså det er jo noget af det, som vi ser allermest, det er, at det der med at tage et seminar en halv dag eller en dag om året og træne team med eller uden profiler, eller hvad I nu har derude, det er ikke nok. I hvert fald ikke, hvis I vil have kontinuerlig udvikling. Så det er en måde at gøre det på. Og der ved jeg, Ronny, du har noget, der hedder COP-metoden, som jeg synes er ret interessant og brugbar lige her nu. Ja. Altså det er en af de værktøjer, som vi har stor succes med i Teams for at få identificeret, hvor er det egentlig, vi skal sætte ind, og hvor skal vi starte. Det er COP-modellen, hvor forestiller jeg, at I har en COP, altså I tegner en COP på et PowerPoint, eller en slide, eller hvad det er, en flip over, eller hvad I nu gør. Og så inddeler den i 3 lag. Og så på det nederste lag, der er det must have. Det er det, der skal være til stede for mig, for at jeg virkelig trives i mit team. Hvad er must have?
Og hvad er i midterslag et should have? Det bør være til stede. Og hvis det ikke er der, så er det noget, vi skal have fokus på. Og så den sidste, det er could have. Altså hvis alt det andet er på plads, hvad kunne så være nice også at have med? Men at lave den øvelse selv, introspektiv, hvor man ligesom sidder og arbejder med det, og det behøver ikke at tage udgangspunkt nødvendigvis i teameffektivitetsmodellen og de 32 områder. Det er egentlig bare, det kan være sådan noget som, det kan være en godt humør, eller god stemning, eller grin og smil. Det kunne være noget, der kunne være et must have for mig. Så kan man efterfølgende gå ind i teameffektivitetshjulet, og så kan man finde ud af, hvor rammer vi et af de her 32 fokusområder, der minder om det. Og når alle i teamet så har gjort det, så kan man jo lave en master cup, man smider op på tavlen, hvor man skriver alle must haves, should haves og could haves ind. Og så har I allerede en køreplan, fordi alt det, der ligger nede i must haves, det kan man så begynde at plotte ud på teameffektivitetshjulet, og så sige, er det noget, vi har? Heldigvis nogle gange er man selvbevidst, og jeg ved personligt for mig, et must have, det er frihed under ansvar. Jeg opererer ikke særlig godt, hvis der er for strikse rammer. Jeg vil gerne have udstukket den commander's intent, og sige, det er der, vi skal hen. Så vil jeg gerne selv have frihed til at kunne finde derhen. Så det er vigtigt for mig, det ved jeg, og det har jeg også. Nu snakker jeg bare om Ronny lige nu, og hvordan vi arbejder, det er fedt. Så det er et must have, og det er opfyldt. Men det der også ofte sker, når vi laver den øvelse, og vi ser det igen og igen, det er, at must haves lige så ofte er et udtryk for det, der ikke er til stede. Det er lidt ligesom vi snakker om i går, det der med, at medvind på cykelstien, eller ild i rummet. Du bemærker det egentlig ikke, for det ikke er der, og så kan jeg love dig med, at du mærker det, når det ikke er til stede. Så de ting, der kommer til at stå i must haves og should haves, er ofte et udtryk for ting, der faktisk mangler i teamet. Og få det plottet ud, og så få lagt ind på teamhjulet, og så sige, jamen for Sørensen, det virker jo til, at alt sammen det ligger under proces. Vi mangler simpelthen et skelet for, hvordan vi løser opgaven. Vi mangler nogle gode procedurer, vi mangler nogle gode måder at håndtere data på, osv. Hvad det nu måtte være. Og så kan man tage et nedslagsområde i teameffektivitetsmodellen, og så sige, jamen det lader jo faktisk til, at der er rigtig mange, der har et must have for det her, men vi har det ikke i teamet. Lad os arbejde på at få styrket det område. Og så iterere igen og igen, arbejde med det, fordi som du siger, det er ikke noget, man gør på en workshop, og så er det over. Det er noget, man skal aktivt arbejde med hele tiden, og lave, måske ikke ugentlige, men så i hvert fald bi-weekly eller monthly nedslag i sit team, og sige, nu arbejder vi aktivt. Hvor er vi nu? Hvordan ser koppen ud? Er den opfyldt i forhold til de mål, vi har? Så den der kopmodel, den er virkelig god og effektiv at arbejde med. Den er simpel at forstå, og den er hurtig. Altså det er på pokker 3 streger på en tavle, og så går vi i gang. Så kan vi begynde på det, så det er ikke mere kompleks end det. Så det er i hvert fald et rigtig, rigtig godt værktøj, jeg kan anbefale, hvis I selv skal gå i gang med noget i morgen. Det er at starte på den øvelse, og så tage udgangspunkt i teameffektivitetsmodellen, og så få pinpointet, hvor er det så egentlig, vi har vores faldgrupper, vi ikke har opfyldt endnu. Ja. Så det var et godt bud, dejligt konkret, noget du kan gå i gang med det samme. Hvis vi kigger på det næste slide, så hvordan kan man træne teameffektivitet med teambuilding? Det kan man gøre på mange spændende måder. En af de måder, som jeg vil anbefale, eller som er god lige nu, vi ser i hvert fald, at der er rigtig mange, der er interesseret i det. Det kan hænge sammen med, at den er 80% indendørs, og vi går en tid i møde, hvor det at være outdoor hele dagen, det kræver den rigtige påklædning i hvert fald, og måske en pandelampe. Men for at komme ind i, hvad det er, rammen hedder det, vi kalder in the zone. Og det handler om, at rigtig meget teamtræning eller teambuilding, som du sikkert har prøvet i alle mulige forskellige afskygninger og former, handler om konkurrence. Det er noget med noget vind-tab. Den her ramme, der hedder in the zone, handler ikke om at vinde eller tabe. Det tror man lidt til at starte med, og det er ofte det, der sker. Det der er jo lavet utal af studier på, når vi har 5 borde, der sætter sig ned, eller 3 borde, eller 2 borde, så begynder vi at bekrige hinanden. Det tager vi et andet webinar om, hvorfor det er, vi gør det. Men pointen bliver fastansat til webinar ved pointen er, at vi skal ikke konkurrere mod hinanden, vi skal kæmpe sammen. Og det er der point ind i spillet. Det vil sige, jo bedre vi er til at kæmpe sammen, jo stærkere bliver vi. Det vil sige, nogle af de ting, som vi måske har besluttet teoretisk eller tegnet på vores kop, kan vi faktisk gå ind og se, kan vi gøre det her i virkeligheden? Kan vi generere
vores aftaler ud i kraft. Det kan være, det er vores strategi, vores planlægning, som er lidt det der med at have en plan. Det kan være, det er teamdynamikkerne. Det kan være, det er den direkte kommunikation undervejs. Så vi tester egentlig det af, som vi på den anden workshop har tegnet eller visualiseret. Det, der er spændende ved den her ramme, er både, at vi skal generere nogle point, vi skal løse nogle opgaver. Der er ligesom en buffet af forskellige øvelser, vi kan tage af, så det er jo noget med, hvad vil vi have, og hvor ærlige er vi omkring det osv. Og samtidig med det, så skal vi også, når vi skal op og aflevere og have point hjem, så ved vi ikke, hvem fra gruppen, der kommer op og skal aflevere på vegne af gruppen. Det vil sige, at alle skal kunne den her givende øvelse. Og det er set før i verdenshistorien, at der er nogen, der har sagt, jeg er klar til at levere ned ved bordet, for jeg sad faktisk lige og nullede med noget andet herovre, som jeg var tæt på at løse. Kommer op, tabletten viser en tegningen peger på mig, og nu skal jeg aflevere på vegne af gruppen. Der er sådan lidt eksamen, men jeg er på nu, og jeg vil gerne gøre det godt. Og hvordan skal jeg bakkes op i det? Nogen skal have et spark i røven, nogen skal have et kram, nogen skal sige, hey pyt, vi prøver igen. Men det der med, at der er noget på spil, og vi må ikke hjælpe hinanden i afleveringssituationen. Vi må gerne gå ned og øve og blive bedre og træne. Så der er både det der med, at vi skal lave point sammen, og samtidig med, at der er noget på spil, når vi skal aflevere over for hinanden. Og så er det en sindssygt vild energi, og som også står på slidet, noget med flow. Altså, I har sikkert prøvet, så laver vi en teambuilding øvelse, der var 10 minutter, eller kvarter, eller 40 minutter, eller et eller andet. Men det der med at være i flow over lang tid, gør, at jeg hvis jeg tager vist mit sande jeg, udover det, som jeg på papiret har skrevet, at jeg vil hjælpe med. Så det er en god måde, og vi sender et link, så kan du gå ind og kigge noget mere. Vi må gerne fortælle mere om det. Og hvis I nu sidder derude, og tænker, at det der insights, det har vi noget om, eller det er lidt gammelt, eller jeg ved faktisk ikke så meget om det. Er der så en måde, hvor man kan komme i gang lige her nu? Er der det, Ronny? Var det man kalder en overgang? Ronny. Det er der, Thomas. Der er mange måder. Og det er jeg glad for, du siger. Ja, der er mange måder at komme i gang med insights på. Dem, der kender insights, de forbinder oftest insights med Insights Discovery-profilen. Det er lidt som vores flagskibs profilværktøj. Det er virkelig også godt, og det er dybdegående og omfattende. Og man kan bruge det i så mange konstellationer, der er så mange lag i den. Vi oplever også nogle gange, at der er nogle organisationer, som siger, men puha, det er også meget, og kan vi afsætte, altså har vi kapaciteten, tiden og ressourcerne til at indgå i sådan et dybdegående forløb. Og det er ikke alle, der har det, og det kommer også an på, hvor man står i organisationen. Vi har en anden profil, der hedder Insights Explore, som er mere til frontline personale, altså dem, der er på gulvet, dem, der er ude virkelig og løfte organisationen hver dag og løse for dem. Det kan både være i detailbranchen, det kan være i alle mulige sammenhænge. Men der har vi en Explore-profil, som er en ren mobile first profil. Man tilgår den på sin mobil eller tablet eller computer, eller hvornår man går på den. Men den er webbaseret, cloudbaseret. Og den giver en introduktion til fagsproget. Det vil sige, at selv hvis der sidder nogen andre steder i organisationen, som arbejder med dybden med Insights Discovery-profilen, så vil man stadigvæk kunne tale ind i nøjagtigt det samme fagsprog. Man vil kunne forstå præferencerne, forstå, hvor er det egentlig, jeg har en præference for at kommunikere fra. Og når min leder kommer og siger sådan og sådan, jamen så er det jo fordi, at præferencen ligger derfra. Der er masser af læringsmateriale på platformen, altså der er en masse, der er et lille learning management system bygget ind i selve profilplatformen, hvor du kan gå ind og læse mere om det, og hvordan skal jeg så i øvrigt interagere med den modsatte farveenergi, altså hvordan skal jeg få effektivt få mit budskab over, sådan nogle ting. Insights Explore-profilen er en meget let tilgængelig profil at starte med, hvis man gerne vil prøve at starte bredt. Og det smukke ved det der, den bygger på den samme evaluator. Så hvis det er, at du kommer dertil, hvor man siger, ej, ved du hvad, det her, det kan virkelig noget, hvor vil jeg gerne arbejde mere i dybden med det. Du har allerede udfyldt evaluatoren til den næste profil, det er egentlig bare tryk på knappen, og så kan vi generere den næste profil til dig. Ja, det jeg synes, der er så genialt ved det på jysk, det er, at jeg starter ud med at trykke på noget, og så får jeg en smallere profil, som prismæssigt også er derefter. Og hvis vi så siger, hov, det vil vi gerne noget mere, eller der er andre steder i organisationen, hvor vi arbejder med, som du selv siger, andre profiler, der større profiler, discoveryen, jamen så kan I købe til. Og jeg elsker, at du sidder sådan her, fordi
Den er nemlig både computer- og tablet-baseret, men den virker. Jeg sidder og scroller her på den virtuelle skærm. Ja, men det fungerer godt med mobiltelefonen. Ikke? Det er jo også noget, vi ser, at hvis jeg ikke sidder foran en computer eller har adgang til det dagligt, eller skal finde mit store kompendie med plastik udenpå, så kan jeg gøre det på min telefon, så jeg kan sådan notche det og få noget mere ud af det hurtigere. Vores nye ur, tror jeg, vi er inde i, at der er gået 45 minutter, sådan alt i alt nu. Vi kan desværre ikke se spørgsmålene i chatten, fordi den forsvandt med brandalarmen, men har I nogle spørgsmål i materialet, der kommer her efter, så tag endelig fat i os, vi vil hjertens gerne hjælpe jer og komme med vores erfaring til det, I sidder med. Så tusind tak, fordi I så med, og det vi kan sige, det er, at der kommer et webinar mere den 4. december. Det kommer til at blive, som jeg allerede har snakket lidt om, feedback og adfærdsprofiler. Hvad feedback og feedbackkultur og adfærdsprofiler, hvordan kommer man i gang med det, og hvad ligger der derude af tilgængeligt materiale, både hvad du selv kan gøre, og hvad du kan gøre med aktiv læring, og hvad ligger der i Insights-universet, som kan støtte og hjælpe med det. Så tusind tak, fordi I var med. Og På hele turen. Også ude i gården og så videre. Ja. Det var fedt. Tak for nu. På gensyn. Ha' det godt. Hej. Hej.